Hej, det her det er GTA Online. Det er Triton. Men to sekunder. Jeg hedder The Triton M, og jeg er med i klubben MCMC Master Club, og det her det er min video. Og så med mig har jeg, altså den jeg kommer til at lave video med, han hedder Marina. Og i alle de her videoer kommer vi så til at lave glitches, hack, stun og alt muligt. Og her har jeg så lige blokeret min motorcykel. Og det havde jeg gjort i forvejen. Og nej, okay, whatever. Så er der også, vi vil også vise, hvordan man kan skyde ind i sin garage, og hvordan man kan køre rundt i sin garage. Og vi vil også vise stun, og vi vil også vise jump start. Og køre op i bjergene. Og så vil vi lave stun og gå ind i brand. Og vi vil også vise, hvorfor nogen der er godt for at få penge og hurtige penge og sådan noget. Så mange tak. Like videoen. Vi er lige færdige med. Så må vi have en motorcykel, og så skal vi sætte sådan. Jeg har lige en money. Du har en god penge. Så hvad var det? Altså for det bedste synes jeg, at Kuma er bedst. Men hendes til. Også mig. Og vi kommer også til at lave stund i den her. Og uanset hvad, vi snart vil gerne have lavet. Det er godt. Og når jeg, hvad hedder det? Så kan jeg finde det. Okay, nice. After him. Ja, jeg synes det er det. Fuck you. Hallo. Oh. Jeg kan vise jer, hvordan jeg gad at vise jer, at hvordan I kan komme ind på og det viser jeg dem. Man går først ind på job. Du går ind på job. Jeg ved det godt. Job først. Jeg ved det godt. Det er flot. Gå ind på job. Og så går du ind på host job. Og så går du ind på watchstar closer. Du kan se det op. Og så kan I gå ind på mission.
Altså den der hedder Rooftop, hvis I har spillet den før, så skal I huske at den er den samme. Jeg skal lige tage tryk på det. Så man gør. Hala, hala, hala. Men jeg tror det er. Okay, jeg gør det for det. Online, jobs, fast, drugstore. Den der. Og så går I ned på Rooftop Rumble. Og billedet til sammen. Så skal man gøre her, hvor der står session, som alle, og der står, du kan invitere alle i session. Så alle dem, der var inde i den session, kan du invitere med. Og her kan du bare gå ind, og så vil du invitere dem, som du gerne vil gøre. Ligesom hvis du vil kunne have Leon, jeg tror også, han var en af mine. Han har det samme. Så står man herinde. Det er friends player betalt. Alle dem, der er inde på betalt, der bliver inviteret. Det er også lidt kat, hvis du nu går ned her til en seng, der ikke er inde på betalt. Så tager det rigtig lang tid, før man kommer ind. Så nej, jeg kan lige vise, hvordan det er til. Den mark. Det er ham. Han er en dame. Ej, det er sådan en lille visse fra. Så er der 3 inde. Så skal vi lige. Så kan I se dernede, hvor der står loading session. Så er støttedomsformen. Så er det en TNT. Skal vi slutte det her faktisk på? Og I må gerne ansøge mig og Leon til på Playstation, så skal vi nok spille. Er det meget fedt? Så skal vi nok tage sådan noget. Det skal ikke meget noget. Skal man køre op til Markets hus? Og det vil vi så gøre. Og de røde pletter er, at der kommer sådan folk, der gerne vil spille ned og tage fra den. Men det sker op med. En gang. Og så skal man spille den. Men for at rulle meget blot til. Er det ikke man siger? Jo. Men der er noget at sige om. Nå ja, vi kan også skrive, hvad vi skal lave. Noget I gerne vil teste, for eksempel. Noget, hvis I nu gerne vil have spillet eller andet. Ja, eller vi skal spille til Deathmatch. Ja, et eller andet. Bare et eller andet. For eksempel, skal vi nok vise jer, hvordan man har det. Men vi kan også bagefter skal vi vise jer, hvordan man laver en kreds. Som I kan se, skal man følge den her gruppe. Ja, vi tager bare selv det. Nej, skal vi bare tage den her? Nej, vi tager det. Nej, vi tager det. Nu skal vi lige på det. Jeg kan se det, men det er svært at få det her.
Han eller kører. Og så, hvordan I kan se, at det er den vej. I kan se det, når jeg kommer op til det der hus. Fordi skal I se, at det er det der hus. Så skal I bare køre, så I bare køre ind her. Så skal I dreje her. Det er faktisk meget hurtigt, den vej. Så, ja. Men hvis I har lyst, så kan jeg også bare tage en anden del af som jeg har. Og jeg finder også på min egen standard på det. Men I kan også skrive for eksempel, om I skal lave en challenge eller noget. I kan skrive alt, skal man gøre det. Så som I mener, eller GTA, det hele. Det er så meget fedt. Han kommer ud og henter pakken. Det er meget fedt. Er det? Ja. Pinligt. Og så står der en pippemærke. Og det får man så $18.750 af. Og man får PS higher kraft. Og RP får man 3.925. Og penge cash, det er 18.750. Og ja, så vi stopper den her video. See ya motherfucking later.